Hej alle sammen, og velkommen til den her video. 1, 2, 3! Okay, i dag skal jeg lave noget, som jeg aldrig har prøvet før, og det er fordi, der var mange, der spurgte, fordi jeg havde skrevet ind på Instagram, og så havde jeg også skrevet her på YouTube, om der var nogle videoidéer, sådan nogle idéer, som I tænkte, jeg måske godt kunne lave, som jeg ikke havde lavet før. Og så var der ret mange, der skrev, om jeg ikke godt kunne lave Emmes køkken, og så tænkte jeg, at okay, måske det her ikke så meget sådan køkkenagtigt, fordi det er ikke sådan, hvor jeg bager eller sådan noget, men jeg synes bare, det kunne være sjovt måske at lave en lagkage, fordi at på noget tid siden, der købte jeg det her Oreo Cookies and Cream-agtige cremenød, og det var egentlig fordi, at jeg købte det der Jell-O halløj, og det er sådan fra det samme mærke, det er derfor, at jeg troede, det var egentlig, det var Jell-O, fordi det var inde på den der Jell-O hjemmeside, hvor at og sådan pakken er ens, der står bare ikke Jell-O, så står der Oreo i stedet for. Men der troede jeg, det var Jell-O, det endte så ikke med at være, men så lavede jeg så noget Jell-O med det andet. Og nu tænkte jeg så, fordi nu har jeg jo så det her, som jeg så ikke brugte til den Jell-O-video. Så jeg tænkte, at måske kunne lave noget andet med det, og så tænkte jeg, at jeg da selvfølgelig kunne lave en lagkage. Og jeg synes bare, at det kunne være sjovt, at kunne lave en Oreo-lagkage. Så det første, jeg har, det er noget mælk, fordi det skal man bruge til det her Oreo-halløj. Så har jeg noget fløde, fordi jeg så tænkte, at jeg kunne have flødeskum udenom. Jeg har noget forskelligt krymmel til ovenpå. Så har jeg lagkagebundene, og jeg valgte at tage det med chokolade, sådan, så det passede til Oreos. Så har jeg selvfølgelig nogle original Oreos, fordi det skal man virkelig have. Og jeg elsker Oreos, så det her det var virkelig godt. Så har jeg det der Oreo Jell-O-agtigt noget. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det her. Og til sidst så har jeg nogle bær, fordi jeg tænkte bare, at det kunne sådan pynte den lidt med nogle hindbær og jordbær. Så det er egentlig bare alt det, jeg har tænkt mig at bruge. Og jeg tænker, at jeg vil starte med det her, fordi at jeg så på den, og det skal vist sådan stå i 5 minutter, så derfor tænkte jeg, at vi kunne starte med det. Okay, så det, man skulle bruge for at lave det her Oreo-nød, det var egentlig bare selve det her Oreo-nød, og så skulle man bruge noget mælk. Og det ligner fuldstændig det der Jell-O, den måde, det er lavet på. Det var også i sådan en her brun pose, det andet. Det er fuldstændig det samme, det er bare ikke det samme, der er inde i. Åh, det dufter mega godt. Okay. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at sådan, du ved, bruge det hele i lagkagen, men jeg laver bare det hele, fordi at jeg har også en anden video i tankerne, hvor at jeg kunne bruge lidt af det her nu, hvis at jeg har noget til overs. Der er vildt mange klumper i. Jeg tror måske, det er Oreo-stykker, eller også er det bare klumpet. Det ser sådan her ud. Det er sådan pulver med sådan nogle små sorte stykker. Så jeg hælder cirka derop til, hvor jeg fandt ud af, at det skulle være. Okay. Og så skulle man bare hælde det i. Halleluja. Det behøvede vist ikke ind i køleskabet, fordi der stod bare, at det skulle sådan stå i 5 minutter, men jeg sætter det bare lige ind i køleskabet. Så den kunne faktisk ikke være i køleskabet, så den står bare sådan herover et sted. Imens at jeg så laver min flødeskum, fordi det tænkte jeg, så kunne jeg lige lave det imens, så jeg har noget flødeskum, og så skal det, eller det er ikke flødeskum, det er fløde, og så skal jeg egentlig bare have det pisket til flødeskum. Så det er egentlig bare det, jeg skal nu. Og jeg synes, det er det så mærkeligt at filme, fordi jeg synes bare, jeg er så dårlig til sådan noget her. Voila. Okay. Så har jeg fået det hele i. I hvert fald fået lavet flødeskum. Ej, den er faktisk virkelig god. Og det passer også med, at den der Oreo-tingling, den har sat i så lang tid, den skulle. Så nu skal vi faktisk bare til at få lavet den. Det er allerede nu. Okay, så jeg henter lige det der creme-halløj. Okay, så jeg har det der halløj, og det er i hvert fald blevet lidt mere fast, men jeg føler ikke, det er sådan mega fast. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er i hvert fald blevet okay, tror jeg. Jeg aner ikke, om det smager godt. Jeg tror faktisk, at jeg skulle prøve at smage det. Okay, så jeg lige hentet en ske, fordi jeg gad lige godt lige at prøve at smage det. Ej, det er faktisk blevet sådan cremet. Det smager mega godt. Det smager faktisk meget bedre, end jeg troede. Nå, men vi har det her creme, Oreo-creme, som skal ind i. Og så har vi flødeskum, der skal udenpå. Så vi starter selvfølgelig med, at vi skal have de her lagkagebunden frem.
Ej, prøv at se. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det sidder fast i det øverste. Okay, og så ligger jeg den her i midten. Okay, så vi skal i hvert fald have noget af det her cremeløg. Ej, det er faktisk... Det er blevet ret creme-konsistens. Og så er der sådan nogle Oreo-klumper. Jeg skal selvfølgelig have noget på, men jeg ved ikke lige, hvor meget, fordi der skal være til hvert lag. Jeg er virkelig ikke god til sådan noget. Jeg aner ikke, hvor meget der skal på. Så jeg tænker, at det her det nok er fint. Jeg ved ikke, om det er for meget eller for lidt, fordi der kommer flere lag af det. Så jeg tror, det her det er så godt, som det kan blive. Så nu skal vi have den næste. Nu skal vi bare have noget mere indeni. Okay, det er virkelig svært at vise, men sådan her ser den ud. Bum. Er den lige? Og nu skal vi så til at pynte den med noget flødeskum og så nogle bær ovenpå. Men først skal jeg lige have gjort den her ren. Jeg håber ikke, at jeg fejler, fordi jeg vil jo gerne have det sådan virkelig sådan mega glat og flot. Okay, jeg har faktisk fået det hele vejen rundt nu. Om det så er pænt, det er sådan noget andet. Altså, jeg har nogle forskellige idéer, om jeg skulle have frugt ovenpå, og så have Oreos sådan stablet herude i siden af det, tænkte jeg kunne være ret sejt. Eller om skulle jeg bare have sådan en Oreo ovenpå. Jeg tror, jeg putter frugt ovenpå, og så ude i siden af, der vil jeg så have Oreos. Så jeg tror, jeg starter med... Og så Oreos ude i siderne. Så måske skulle jeg sådan, for der er nok, du ved. Hvis man nu tager den sådan her. Og så man skærer igennem. Jeg tror, det her er fint. Okay, nu sætter jeg dem bare på. Det er da nice. Det tænker jeg, at gøre hele vejen rundt, fordi... Ja, jeg synes bare, det kunne være ret sejt, sådan Oreo hele vejen rundt. Så håber jeg selvfølgelig, at jeg har nok. Fordi enten, så er der ikke nok til at kunne gøre... Gør det, ellers så knækker de ligesom den, der lige har gjort. Dem, der knækker, tror jeg lige beholder herover i stedet for at æde dem, fordi hvis nu der ikke er nok, så bliver jeg nødt til at bruge dem alligevel. Men den her æder jeg alligevel om. Sådan. Okay, det begynder da lige noget. Det er da ret sejt. Er det ikke det? Jeg synes i hvert fald, det ser ret nice ud. Det er sådan, den ser ud indtil videre. Jeg synes faktisk, at den er blevet vildt sej. Der er Oreo hele vejen rundt, og... Vi har stadig nogle Oreos tilbage, så jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge dem. Men nu skal vi i hvert fald til at have noget frugt ovenpå. Bum! Ej, det passede. Okay. I får lige et close-up, hvor I lidt bedre kan se, hvordan det ser ud for oven. Fordi jeg synes faktisk, at det er meget nice. Og hindbærerne, hvis der nu er nogen, der kan stå, så kunne de måske være sådan her ind imellem. Wow, de her, de er godt nok store. I forhold til normalt, så synes jeg, de er giant. Sådan. Ej, jeg tror faktisk, jeg er færdig nu. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er pæn. Altså, den er okay. Jeg tror normalt, så... Gør man overhovedet ikke sådan her, når man laver en lavkage. Jeg tror, man vil sådan, du ved, med jordbærne gør dem mindre og sådan noget. Men jeg synes faktisk, den er ret sej. Så jeg tænker lige, at jeg rydder op, og så ser jeg lige det endelige resultat. Ja, når jeg siger rydde op, så mener jeg at gemme det hele herovre, sådan, så jeg ikke ser det. Ej, jeg synes faktisk, den er blevet ret flot. Og nu er det sådan lidt ærgerligt, at man skal til at skære i den. Men jeg skal selvfølgelig smage, om den overhovedet er god. Fordi jeg ved ikke, om jeg måske puttede for lidt af det der heller ind i. Lad os se. Lækkert eller hvad? Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det der, det var bare for pinligt. Ej, den var lige så pæn, og så ødelagde det bare lige sådan 100%.
smager faktisk okay. Jeg tror måske, jeg skulle have haft lidt mere flødeskum på. Men det smager ret godt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er i hvert fald ikke særlig meget flødeskum. Men jeg har en løsning. Løsningen. Men ja, det var egentlig bare alt den her video. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk selvfølgelig at gå herned og trykke subscribe. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!